stedet er blevet inficeret. Vores tekniker har været derude og afspærret området. Ja, billedet taler for sig selv. Jeg forventer den samme ekspertise fra jer, som I plejer. Og nu ikke nogen udskejelser. Ja, ja. Hvad er det for en farve, der står og designet det her sted? Det er et bofællesskab. Hvad? Bofællesskab. Syge hippier. Damerne først. Hvis du virkelig insisterer, må du gerne gå først. Mm, haha, sjov. Skal vi gå over og lade råd til teknikerne? Jo. Så er vi blot kvitt. Nej. Hvad? Det var da ingenting, vi får til sidst. Ja, men vi har jo kvitt. Stood there looking, oh, we never